folkens, og velkommen til en Busel intro, hvor jeg er min lillebror med. Altså, jeg laver en intro, hvis jeg får 3 likes, så laver jeg en Bean Busel video. Og den bliver toppet. Man køber det i Tyskland, hvis I vil vide det. Der er noget dårligt og noget godt. Der er for eksempel stinkende sokker og tutti frutti. Så er der nyslået græs eller lime. Så er der rådden æg eller butter popcorn, og så er der bræk eller peach, så er der hundemad eller chokoladebudding, og så er der tandpasta eller blåbær, og så er der bussemand eller kraftig pære, og så er der baby wipes eller kokos. Det var alt for den. Hvis jeg får 3 likes, husk at give mig 3 likes, så laver jeg en Bean Busel video. Vi ses. Hej!